Nej, det har han ikke. Jeg kan godt lide solbrillerne, mand. Er vi enige? Okay. Lyt her. Hvis I gør noget, så røg. Hvor mange kommer vi ind i det her call? Nu slapper I lige af. Okay, hvad skal jeg gøre? Du skal Ikke på dit hoved. Okay, venlig. Jeg finder lige ud af med min gutter, hvad skal han gøre? Klik æg på hans hoved. Har du et æg? Et æg? Ja. Køleskabet. Nej, i mit køleskab. Yo, what's up, niggas? Wow. Bare ned. Nej, jeg har ikke. Jeg har ikke noget æg. Nej, ikke det der. Har du smadret et eller andet i hovedet? Du smadret et eller andet i hovedet. Ellers kommer du ikke med. Hvor badges i hovedet hende der? Du skal smadre et eller andet i hovedet, ellers kommer du ikke med. Ked at sige det. Jeg har godt smadret en muffin i hovedet. For satan. Jeg smadrer en muffin i hovedet for dig. Okay, jeg smadrede en muffin i hovedet på mig. Du skal lige have mere lys. Nej. Filmer du det, Christian? Ja, det er godt. Giv mig lige 2 sekunder, lige tjek. Jo, fuck, du har meget købt dig. Den er sådan sygt meget krumme ting. Filmer du? Så min mor bliver sur, når Det tror jeg, han gør. hun skal rydde op. Ej, hvad fuck, der er et eller andet på min maske. Muffin. Altså lige... Der er sådan noget karamelsauce inde i den. Ej, så det vil sige, at den efter, eller Så siger han skal klikke den over, så smag ud. Klar. Ja. Nå, det er pis. Rammer man ikke lige snappen? Ej. Altså bro, jeg går bare efter de tykke mennesker. Hvad siger jeg skal smage ud? Jeg skal smage ud. Prøv lige at vise mig den der muffin. Fucking er flad, mand. Der var sgu da ikke karamelsauce i midten. Hallo, han skal have din ven til at spise den nu. Der var sgu da ikke karamelsauce i Kan du midten. ikke lige hurtigt hente en gaffel og så stikke den ned i halsen på dig selv? Nå, skal jeg skrive med YouTube, så kan du lige gøre en join, eller hvad? Ja, nu spiser jeg den lige. Jeg skal smage ud. Hvad fik du for det der, Mathieu? Okay. Spis den et Okay, fuck. Et bid. Hvad skal du med at spise? Det er jo ikke. Det skal. Hvad siger du dig? Hvorfor det? Fordi? Kommer det på YouTube? Ja, det gør det. Men, jamen, hvad hedder din YouTube? Den sender jeg nu. Den hedder Mr. Beast. Så kan jeg spille det der, så. Hvorfor er alle så grimme herinde, altså? Så jeg kan finde ham her. Bro, alle er Det fucking er grimme. på YouTube. Hvad? Det. Nå. Ej, prøv at skrive lidt bonusstrar. Øj, der krummer på mit bord nu. Ja, bro, så lad mig journal dit andet kort igen. Ja. Du kan snakke med ham. Ja, nu snakker vi lige med ham. Men bare sige, at din YouTube den er roasted sådan noget. Bro, hvad fanden? Min Windows Hallo. Hvad fanden det for noget egentlig? Har han mere muffin? Har han mere muffin tilbage? Jeg vil ikke. Anders, bare lige smid ud. Jeg skal Okay, lige se godt. den, fordi jeg skal vide. Hallo, Nå, hvad laver jeg så? har han mere muffin tilbage? Nej, ikke rigtigt. Pis. Ja. Nå. Jo, hvad hedder han? Hvorfor skriver du bare noget random lige? Hvad? Det er sgu da rigtigt. Gør jeg det ikke? Nej. Og jeg får, der har 4 subscribers. Sagde du 80? 4. Ja, det er også pinligt, det der, Christian. Holy fuck. Sådan. Og du har sådan GTA-ting længere videoer. Ja, jeg har 3 Eller GTA. 5M. Det er 5M. Ja, no shit. Ej, det er pinligt, det der, at der har Jeg 4 subscribers. Den her ting. Poster du videoen? Den ligner lidt dig. Hvad fuck tror du Poster selv? du en video af ham, der smasher muffin i hans Ja, det kommer fem på forsiden. Fedt nok. Er du i gang med at gøre? Er du i gang med at sætte den op? Ja, jeg er i gang med at lave det hele. Jeg skal videre, hvis det faktisk skal blive til en video, ikke? Jeg siger, det også gør noget mere content. Ja. Så må jeg tjekke senere, hvornår ligger du nu? Måske i morgen, bare sige det. I morgen måske. Min hånd. Mathieu. Måske i morgen. Jeg tager en muffin. Hvad fanden, du skal op og subscribe, sgu da? Jeg har Det har du subscribet. sgu. Det var godt, bro. Vi ses. Hej. Løs. Hvad? Og jeg subscribe til en, der sidder med pink hue. Ja. Ja, det er faktisk. Det Hvad laver han? Vildt. Ja, du svarer. Ej, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg så Du skal ned til det lort.
Hvad er det? Det er jo ikke sjovt, det der. Det var chill godt, bro. Ups, det var ikke meningen. Nå, bror, spiller du CS? Hvad? Ja, lidt, men Skal vi tage en med en? Nej, du vinder jo. Nej. No balls. Ikke dig igen, men jeg smasher muffen i hovedet på mig selv. Alle spiller i CS. Spiller I CS? Ikke lige nu. Nej, skal vi tage en med en? Hvor god er du? Ikke ret gode. Hvor lang tid har du spillet spillet? For mange timer. Okay, men så er du for god. Ej, jeg er fucking elendig. Skift. Fuck, har jeg lavet? Nej, det var min søster, der sparkede mig. Det var også rigtigt. Vi bliver nødt til at spille en ved en mod ham her. Ja, det bliver nødt til at spille. Ej, for fanden. Vent lige, bror. Så det er slemt ud. Please kan I spille, I gør, og så sidder bare og drikker vand, og så er det muligt. Nej, nej. Nej, jeg er Er vi enige om, hvis det er mig, der vinder, så kalder han. Okay, fint, ja. Hvem vinder? Hvem er det, der skal vinde? Det kan han. Han skal vinde. Ham, det står et. Ja, hvad hedder du? Bare kald mig Lucky. Ja, Lucky. Kald ham Lucky. Hvis Lucky vinder, så ringer. Han er god, ham der. Jeg er ikke god, jeg har 3 timer i spillet. Ja, men du på din anden account har sikkert sådan 200. Nej. Ja, du skal meget mere. Hallo? Præcis. Jeg har et eller andet med 500. Hvor cooked er du? 500? Ej, der var fandme meget mere. Ej, jeg har mere. Nej, det mener du ikke. Jo, jeg gør. Jeg ser, hvor mange du har. Ja. Okay, måske jeg kan lige få et præcist tal lige om lidt. Du har 662. Jeg har 662. timer på spillet. Ja. Jeg har Min venner brugte sådan noget 7.000. Hæ? Hvad? Ej, ikke Damn. Storm skulle det. Du kan sgu ikke mere. Jeg har kun brugt 600. 600, nej. Hvorfor får jeg ikke mit rigtige skin? Okay. Det står 4-4, seriøst. Tager vi bedste af 3, eller tager nej. vi bedste af 1? Så vi kører 3 maps. Vi gør bare sådan, så det stopper. Kan jeg ikke bare skrive til hende? Nej, du ringer. Du kubber ham. Ja, du skal ringe. Det er fucking nøjere at ringe nu. Det er pinligt. Men det står 5-5. Skal jeg bare gøre sådan, så jeg taber, eller hvad? Ja. Okay, Nej. lad dig vinde der. Nej, hallo, lad være. Okay, jeg skal nok prøve. Eller hvis du lader ham vinde. Ja. Eller hvis du lader ham vinde, så ringer jeg ikke. Fuck. Jeg ringer ikke. Jeg mener det, jeg tabte der. Okay, så vinder jeg den her. Jeg er faktisk begyndt at blive bedre med AK. Hvad? Jeg skal bare have mit rigtige sigtekon. Jeg skrald med. Ui, så lige der, så lige. Ja, mit rigtige sigtekon. Hvad fanden var det? Mit rigtige sigtekon blender ikke ind med muren bagved os. Ja. SSG. Jeg skrald med SSG. Yep. Det er overhovedet ikke SSG, Okay. det er fucking... Nej, det skulle da ikke fuck ja. Vent lige, vent. Jeg er ikke klar. No joke, jeg ligger med mit sigtekons farve. Hvordan fuck gør jeg det hvid? Copy mit for helvede. Det kopierer ikke nogen. Og så lader Det er du fucking bare godt. den blå. Dit hvad? Sigte på. Fordi han sigte på virker det. Ja, det er fordi det er fucked på det her map, jeg er klar. Ui! Hvor er det, du skal vinde? Ja, jeg prøver. Ja, men vi tager en til en også. Ja. Nyt map. Nå. Altså, hvad spiller vi op til? Yeah. Der er ikke noget. Nej, Nej, det er 13. Vi spiller om bare til 13. Bare lige. Jeg vandt. Altså, man skal også købe armor og alt muligt shit. Jeg kan også, at du kan have et hack. Jeg er sygt Det er bare dårlig sådan, på du kan wallhack overpass, det. så Og så nu må vi se, wallhack hvordan ud det over går. Vi spiller op til 9.
Hvor mange skud kan man lige holde til det her? Jamen, jeg har også købt armor. Hvad skal jeg rulle ham med? Mathias er 450 dollars meget. Ja, og søge med $100 er sådan noget 700 kroner. Hvad? Jo. Ja. 100, altså snakker vi om dollars eller euro? Nej, det er dollars. Euro, det er sådan 7,5 kroner. Ja, dollars, ja. dollars det er altså... Dollars det Nå, er ikke noget med 7 kroner, jeg er også ked at sige det. Det er noget i 6. Ja. Jeg er rimelig sikker på. At dollars går ud i 6 nu. Nej, dollars har ikke 6 med nogen, hvis det er det, du spørger om. Det er fandme nogle mærkelige spørgsmål. Maddie, du bliver smadret lige nu. Ja, jeg ved det. Jeg er ikke særlig god. Du har aldrig... Jeg hader overpass. Du snakker hele tiden om CS. Ja. Så har du ikke tabt den her. Vi har ikke engang ret mange timer i spillet. Så bruger han SSG. Kan vi ikke sige, hvis jeg vinder, så får jeg en kniv? Nå, men hvis du vinder, så skal han jo... Det var ikke sjovt. Han skulle spørge sin crush. Hvad er det nemt bare? Anders, du kan godt få band for det der bare lige. Hvad laver Det han? er ikke til at snakke lidt til en af mine venner. Jamen ikke Precious Map, det kan man ikke. Han sover ikke ikke klokken 9. Hvis det er Mik, hvis det er privat game, så kan man... Er der så 10 eller Nej, noget? nok ikke privat. Eller... Jamen, man kan ikke engang gøre det her i det andet. Jeg vandt. Er du sikker på? Hvor er du henne? Ja, det kan man jo ikke. Klokken Ej. er 10 minutter over 10. Fuck er Discord der? Det er det kun noget, du selv kan. Jeg kigger lige. Må jeg se her. Men prøv at skrive SV_cheats mellemrum 1. Nej, jeg gør ikke. Nej, for jeg ved ikke, hvordan man slår det af. Nå, det kan du Du ikke. er lucky. Hvor gammel er Du du? skal bare skrive 0 i stedet for spørgsmål. Vent lidt, drenge, vent. Hvad siger I? Og Fortnite. Han spørger, hvor gammel du er. Roblox og Fortnite. 15. Fuck, hjælp. Fordi Og det. Minecraft. Mathias, du bliver smadret lige nu. Jamen, jeg sad fast. Okay, hvad er dit yndlings wingman map? Kom. Bruger I også Bro, så penge fast på i at åbne væggen. kasser? Hvorfor? Ja, for så spiller vi det efter. Hvis du vinder den her, så kan vi spille. Jeg har også kun brugt 35 kroner. Jeg tror, jeg siger Inferno eller Meget sjældent. Virgo. Vil det gå? Jeg Okay. bliver fucking nervøs. Altså det er kun når jeg bliver spurgt. Altså, du må selv vælge. Jeg siger bare, jeg er fucking dårlig. Ej, hvor er lort. Jeg er endnu mere lort. Ej, og du kiggede på pistolen. Ej, hvor er det pinligt. Samu, det ser ikke særlig godt ud for dig, siger du bare. Men er det ikke dig, der sidder og spiller? Jo, det er mig, der sidder og spiller. Hvad du skriver. Og kigger ham efter. Det ved jeg ikke. Måske han er helt væk ham her. Jeg vidste ikke engang, der var åbent der. Hvad? Har du aldrig spillet Overpass? Det ved jeg ikke. Nej, men det er fordi, det er Wingman, så Jeg skal ikke lige mappen snakke for meget meget, fordi det sidder Discord-kort. Jamen short, det er jo stadigvæk åben. Nå, hvis jeg ikke. Jeg har aldrig spillet Wingman Overpass. Hvorfor lyder du forpustet? Hvordan fanden skete det, mand? Du røg ind i væggen, og så lyder du forpustet, altså. Jeg har ingen idé om, hvor du er. Kan du komme derfra? Ja. Og så blev du forpustet, og hun grinte. Jeg vidste ikke, du kunne komme derfra. Altså har du seriøst aldrig nogensinde spillet Overpass? Jeg har spillet Overpass sådan noget 20 gange. Har du brug for en bot til at hjælpe dig, eller hvad? Mathias, du skal slås. Den her. Nå, skal vi ikke komme videre, og så kan du bare skrive til mig. Ja, vi ses. Jeg aner ikke, hvor gammel dem der de var. Hvis hun skriver, så svarer jeg. Anders, så du, hvor god jeg var til at bede op.
Jamen, jeg tror, du taber. Eller jeg tror, du skal ringe til en. Du kan lige så godt bare ringe til en. Tak, du. Nej. Okay. Ingen games. Hvem vinder egentlig, Christian? Mig. Hvad fanden, du har en samme AV som mig? Ej, nu har jeg klok. Skrald. Klokke skal ikke skrætte på mig. Jo, den er. Den er fucking god, hvis du kan finde ud af ruten. Hvor jeg sidder i solbriller og spiller imod dig. Så er du ikke også med maske på? Jo. No. Så jeg har fucking hårdt ved at trække vejret. No joke, jeg sidder med åben mund hele tiden for at trække vejret. Jeg vandt til nu. Hvem du? Fordi jeg synes, det begynder at blive lidt hårdt trækket igennem. Jamen, så skal du bare ringe til en, jo. Loki, nu tilføjer alle mod bare. Jamen, du kan ikke vinde. Jo. Det kan det. Hvad skal jeg hjælpe dig med at score hende? Hvor gammel er hun? Jeg ved det ikke, Christian. Ikke dig, Emil. På det der spil. Watch me cook. Jeg har højst brugt 30 sekunder på det her spil. Så skal du se mig cook. Jeg kan ikke se det. Fuck, du blev bollet. Ej, hvor er det sygt. Hvad? Hvad brød rundt? Jeg er jo klar til søser. Jeg dør ikke. Hallo, vent lige. Jeg skal lige sætte den. Er der ikke noget, der Du hedder skal vand? også købe våben. Det ved du ikke, hvordan man gør, vel? Nej. Så må du overleve med en klok. Der er no way, du ikke fortæller mig det. Ja, Jo, det handler om... du er ikke på den der vej. Det er ikke. Det kan jeg sgu da godt. Kom her. Hvorfor går du ind i væg? Det gør jeg sgu heller ikke. Der faldt du ned i trapperne. Det ved jeg godt. Kan man tage damage og fall damage? Ja, det kan du godt. Ej. Hvad fanden er det, du laver? Prøv at lade være med at dø. Hvorfor skyder du? For du fortæller Du mig. skal gå ud af den grønne dør. Tryk E på den. Tryk ikke på hvad? Den grønne dør bag dig. Der er ikke noget fucking Nu er Nå, den der. Og farveblinde eller? Ja, jeg er fucking farveblindet. Og det er ikke clean, det der. Fucking clean. Jeg døde overhovedet ikke. Det var det safe. Hvad siger du skal klart? Det er altså, det er fandme Jeg er jo også... ikke nu. Det er virkelig Hvis også jeg dumt. vinder en runde mere, så skal du ringe til en. Ved du godt, ikke? Altså, det er virkelig også dumt at sige, at han skal klikke. Hvad? Hvad fuck, hvorfor er jeg ikke AV skal på? Nå, jeg sidder ikke inde. Hvorfor sidder du og skider i bukserne lige nu? Fordi... I skulle på toilet, man nåede ikke. Nej. Skider søs i røvhullet. Ej, kom til at styre sig. Ej, men Samuel, lad være med at sparke til stolen. Samuel. Jo, du gør. Og også hvis du sådan B-hop på en sjov måde, Jeg kan ikke vinde den her. Selv hvis jeg vandt, så vil jeg ikke engang hjælpe mig. så skal du bare skrive den, der kommer ind i som den. man gør lige om lidt. Så ringer du til en. Du kan bare gøre klar til at ringe til en. Okay. Og hvis hun ikke tager den, ikke, så skal jeg lige adde hende for at ringe i morgen. Ja. Hvad fuck laver han? Jeg dør lige om lidt. Du kommer bagfra. Eller Nej, noget. Matti, lad være. Så skal vi bare skrive. Matti! Jeg vidste ikke, hvor han var. Jamen, jeg sidder og kigger på dig i et halvt minut, jo. Nå, Samuel. hej. Du spiller CS, skal du? Og så Du hvad er der så skiber ikke. sjovt? Du spiller CS, Simon. Hvad? At du ved du hvad CS er? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Skal vi spille det? Det kan du godt. Kan du spørge lige, om hun vil købe mit skin for Så giv 400 mig din kroner? diss. Ej, ikke det, vi snakker herinde over her. Og bare send min så inviterer jeg hende til god. Men hvor gammel er du? Jeg er 20. Hvis Fuck, den er fed, den der. Hvor du købte den henne? Temo. Hvor dyr var den? Det ved jeg ikke, jeg fik den gratis. Du fik den simpelthen gratis. Du skal jo lige se med. Jeg får tæsk af en pile om lidt i CSGO. Ja, kom med det. Vent det. Jeg holder med dig, Nej. Nej. Christian,
Der er 2 piger. Streamer du? Der sender Nej, gør ikke. Hun er en pige over. Er det dame, eller hvad? Nej, det er ikke. Det er en eller anden, jeg mødte på med. Der er fucking sindssygt, eller hvad? Det ved jeg ikke, om Master Guardian. Om jeg vil noget om. Tror jeg ikke forstår. Jeg spiller ikke CS. Det er trist. Det er meget højere end Silver. Nå, men det kunne godt være, altså... Dine gamle account var blevet fjernet, eller et eller andet mærkeligt. Sådan, mand. Okay. Fuck, du er jo brandvarm, mand. Jeg skal vinde. Kom nu. Jeg kan ikke tabe til en pige, og især ikke på YouTube. Er du på YouTube? Jeg ved det. Ja. Filmer du? Ja. Og så, hvad? Ja. Jeg spurgte lige, om du streamede, så siger du nej. Nej, men jeg streamer ikke. Hold da. Hvad hedder det på YouTube? Det står der. Du er en af mine venner, der spiller CS. Lucky, Nå, for sagen, det er omvendt. For sagen, nu er jeg forvirret. Hvad fanden er det? Det er den der. Det er en af mine venner, han spiller CSGO mod en pige. Mik, hvordan har du fået vendt tingene om? altså livestreamer du på YouTube, eller hvad? Nej. Hvad siger du, Christian? Er tingene ikke omvendt for dig? På Ome? Nej, ikke endnu. Det tror jeg. Har jeg... Jamen, han er... Det tror jeg måske også det. Altså, jeg er også ordblind. Altså, jeg kan ikke... Jeg er bare blind. Okay, jeg kan lige sende det til dig. Nå, så det er sgu noget andet. Nå, men altså fortsæt god video. Jeg skal ikke ødelægge dit content ved at... Det gør du sgu ikke. Hun gad ikke snakke med mig. Jamen... Nej. Nå. Jeg ved ikke om... Er det ikke lidt pinligt at have det ham med og så tabe til en pige? Jeg ved ikke. Jo. Altså... Jo. Det er content nok, jo. Ja. Hvad fanden? Nu har du noget, du kunne kalde din YouTube-video. Taber til en pige. Eller for tæsk af en pige. For tæsk af en pige. Ikke. Altså, hvem er I, der sidder og snakker til dig baggrunden? Det er bare en veninde, der prøver at finde på Ome også. Nå, og nu har jeg så bare valgt at sige, at du må ikke skifte mere. Må jeg ikke skifte mere? Allo, står der... Okay, er det omvendt for dig? Står der... Nej, der står 100 den rigtige vej. Okay, det er fordi... Ej, du bliver skidt på. Hvad så? Jeg sidder og kigger på en af mine venner, der taber til en... Hvorfor gider hun ikke snakke med dig, mens I spiller? Jeg synes sikkert koncentrere sig. Spiller du CSGO? Fucking dårlig lorte undskyldning. Er mig for 400 kroner. Ærligt, jeg ved det ikke, hun gik på. Problemet er, hun har en AV. Så næsten lige meget hvordan. Så kan jeg ikke gøre noget, fordi hun one-shot. Ja. One-shot. Kan du ikke bare selv købe en AV? Det er 2 sekunder. Jo, men jeg kan sgu da ikke ramme før hun har. Det er jo også idiotisk af dig, at du går den samme vej hver gang. Det har jo ret i. Forventer hun jo stadigvæk, du går den vej jo. Så tager vi en anden vej nu. Ja, og næste runde, så går du A i stedet for. Hvor det er Ringman, jeg kan ikke gå af. Nå. Ja. Ja. Og der kan du bare se, hvor meget... Det er ikke den, der er der lige nu. Ja. Jeg ved det jo allerede nu. Jamen, gør. Så gør jeg sådan der. Jamen, jeg... Hun kommer op der ved hjørnet nu. Der. Åbnet. Fem op. Fucking nice. Hold kæft, det er hårdt. Jeg hopper videre. Det gør du sgu, ja. Ja. Faktisk clean nok. Ja. Jeg får tæsk af en pige i CSGO. Det er seriøst. Ja, hvad fuck skal jeg gøre?
wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja. Jeg er enig. Okay. Spiller du CS? Jo. Wildfire, det er den der... Det er ikke den med ulven på, er det? Okay. Bro, jeg får task af en PC, så hvad fanden skal jeg gøre? Hvad er nu der for en? Det er... Hvad? Ja. Hvad sagde du? Jeg søger lige på det. Jeg får task af en PC, sko. Ved jeg overhovedet, hvad CS er? Nej. Spiller du meget CS? Fucking mask, mand. Det må jeg gerne have. Hallo, spiller du meget CS? Ja, det gør jeg faktisk. Jeg har 5.000 timer i spillet. Okay. Bro, jeg får task af en pige lige nu. Okay. Får du task af en pige? Ja. Bro, jeg spiller guld normalt. Ja. Gud da lækker. Og jeg er global. Ja. Det er sgu lækker. Hvorfor har du det gamle headset? Har du nogensinde åbnet en kniv? Det der? Ja. Jeg har ikke skiftet lang tid, jeg har haft det i lang tid. Nå, det er jo noget gamle headset, det er ellers noget lort. Gambling hjemmeside, ikke? Så vil jeg altså sige, at det her det er bedre, selvom det er billigere. Ja. Jamen, jeg har ikke lige prøvet nogle andre. Kan du ud, eller kan jeg tror måske, jeg vil have trådløs næste gang. Og skal jeg prøve det røde? Det er lækkert. Nej, det er trådløs. Hvis vil du have så et Logitech headset eller noget? Det ved jeg ikke. Du kan da bare købe et af mig. Ja, jeg har mit gamle til salg. Jeg har haft det. 500 kroner. Eller? Nej, ved du hvad? Ja, 500 løg. Ej, ikke 1000. Okay. Hvor gammel er du? 15. Jamen, hvorfor er jeg så meget ældre end alle folk her? Hvor gammel er du? 24. Jeg spillede mod en, der var 20. Er det en kvinde eller hvad? Ja. Spiller du stadig mod hende? Nej. Nå. Christian, du har været, kan være Big Mac. Men hun sidder med sådan en motherfucker, eller egentlig ikke et headset med en mikrofon. Christian, du har med at kalde dig for Big Mac. Så. Jamen, jeg kigger ikke på, om der er en eller anden, der kalder mig for Big Mac. Men bør jeg begynde så at gå, fordi mit internet slukker lidt, mand. Fordi han er Leonardo. Vi ses. Han er Leonardo. Drengens internet er slukket lige om lidt. Hallo, stop. Ikke. Nej. Hvad? Okay. 2 ting. Er det en væg? Nej. Prøv lige at vise mig. Hvad var den anden ting? Det er det. Anden ting, spiller du CS? Nej, det gør jeg ikke. Hvad? Nå, ingen helvede. Hvorfor har du en fucking... Hvad? Subscriber du ikke lige til mig? Ja, fuck. Hallo? Hej. Hallo? Hallo fest. Du ligner en, der hedder Mie. Nej. Bare min højtaler. Må jeg gøre? Hold da kæft. Er det JBL? Kan vi hvad? Ja. What the fuck? Jeg tror ikke. Ja. What the fuck? Det er i hvert fald ikke... Det der... Wait a minute. Nu har Bibi min er flækket nogle steder. Jeg kan ikke låse min. Jeg har ødelagt min så meget, jeg kan ikke låse min. Min pump virker ikke, og der er hul i sædet et eller andet sted. Fordi... Der er hul i mit, hvad hedder det? Fodstøtte. Ja. Ja, det er sgu også rigtigt. Den er også faldet lyd ved mig. Den her kommer sgu til at flække. Hvor godt, bro. Hvad tror jeg? Gæt. Hvor mange... Den er lidt... Ærligt hvad? Ikke noget. Nå, fair nok. Nå, jeg skal... Nej. Hallo, quote of the day. Minecraft. Hvis hun er 9, kan hun få den bag i. Jeg skal lige pege her. Den skal jeg faktisk prøve på en pige nu. Skal du videre? Ja, det skal du. Nej. Vi ses. Ja, vi ses. Men I sidder der og øver der i smokes, eller hvad? Det her, det er ikke FIFA. Nej, jeg ved mig ikke. Det var bare sådan... Det var så sjovt. Hvordan fuck B-hop, man? Er det ikke det der, hvor du også holder kontrol inde? Nej. Det er ikke det der, Christian. Det her, man skal ikke gætte lande i det her.
Nej, okay. Han kunne ikke beslutte sig, hvorfor han hed. Ja! Siger ham, der fandt hun. Hvad? Ja? Ja. Er det nogen, der har snakket om mig? Nej. Om hvem? Maja. Nej. Jamen, ja. Nej. Nej. Men det er til gengæld mafler, hvad du... En kvinde, der spiller CS. Jeg vil også gerne have sådan en. Hvor gammel er hun? Det kan matche mine strømper. Hallo, har du nogensinde spillet CS? Jeg skal ikke den her vej. Har du nogensinde... Har du dig? 49. Mig? Nej, men jeg har spillet GTA. Jeg har sendt kommenten her, Christian. Jeg spiller faktisk GTA. Ja, okay. Jamen, det er til mine venner, fordi at, jeg har fundet en command, hvor man bare kan bede op. Hvis I ved, hvad det er. Bunny hop. Det er da slet ikke stressende, det der. Altså, hun bare kan blive ved med at hoppe. Hold da op, den sprøjter det hele. Ja, det kan man. Altså, det er hun også i går. En command, så du kan ikke bruge det normalt. Jeg er bare inde i private match lige nu. Hallo, hvor gammel er du? Jeg er 15. Okay, jeg håber du kan engelsk. Jeg er så sugt min fucking pik. Den er stor og lang, og den er nære. Så ved jeg også godt, hvad private hvor gammel match er du? 13. Ja. Ja. Fair nok. Han skippede rent faktisk ikke. Hvad? Alle plejer at skippe, fordi det er sådan helt mongo til det der. Jeg er ligeglad, hvor gammel du er. Jeg ved det godt. Hvad fanden rager det mig? Det er bare et tal. Jeg tror det var rigtigt. 10'eren. Det er det jo så ikke. Det er okay, hvorfor er det ikke bare et tal? Kom.